Mbabane. Hundredvis af demonstranter deltog lørdag i den første gay-pride-march i det tidligere Swaziland i det sydlige Afrika. Swaziland, som officielt hedder Kongeriget Eswatini, ligger mellem Sydafrika og Mozambique mod øst. Der er nedlagt forbud mod homoseksualitet af det absolutte monarki. Vi er begejstrede over at se dette ske, siger USA's ambassadør i Eswatini, Lisa Peterson, om den historiske march i hovedstaden Mbabane. Marchen havde omkring 500 deltagere, hvoraf mange var indsvøbt i regnbueflaget, det internationale symbol på Luktik-samfundet. En del var iført t-shirts med budskabet Gud er kærlighed. Landet er opkaldt efter swazierne, en bantustamme. Vi henviser til de ord, som Martin Luther King Jr. sagde, uretfærdigheden er alle vegne. Nogle er bange for at stå åbent frem, fordi de frygter uretfærdige handlinger. Vi er her for at sikre alle retfærdige, siger Peter Sol. Mandlig homoseksualitet er forbudt i Afrikas sidste absolutte monarki, som regeres af kongen Swati den 3., som angiveligt har omtalt homoseksualitet som satanisk. Optik er et samlet udtryk for de engelske ord for lesbiske, bøsser, biseksuelle, transpersoner, interkønnede og queer-personer. En regeringsembedsmand afviser, at staten har vendt sig mod homoseksualitet. Det ville være uretfærdigt at se staten som homofobisk, siger Percy Simelane, /Ritzau/AFP.